Hej YouTube, og velkommen til en ny tutorial fra Frozen Tutorials. I dag vil jeg vise jer, hvordan man laver den her simple baggrund, men selvom ser den faktisk ret fed ud. Sådan, jeg ved ikke lige, hvad det ligner, men de fleste tutorials, jeg laver, det er jo bare sådan nogle, som jeg finder noget, der synes jeg ser fedt ud. Lad os begynde. Start med at åbne jeres GIMP. Mit er åben. Lav en ny. Indtil deres skærmstørrelse, mit er 1680 til eller gange 1050, og det svarer til en 21,5 tommer skærm. Sådan her. Starter I med at lave bare rundt sort. Går jeg op på filter, gengivelse, Fractal Explorer. Så går jeg op på den der hedder fraktaler. Finder den der hedder hemp. Og så går jeg ind på farver. Så laver jeg et om til cosinus hele vejen hen. Så kan I se, at det giver sådan en sort effekt. Derefter går jeg ind på OK. Vent på at den laver den. Efter det, så kommer det til at tage noget tid, og derfor så slukker jeg lige, og så kommer jeg ind igen, når jeg har lavet, for ellers så tager det alt for lang tid. Så går jeg på sløring, motion blur. Laver jeres sløringstype om til radial i stedet for lineal. Sætter jeres vinkel til 24. Og trykker OK. Og det kan I se, det tager noget tid. Og derfor der stopper jeg lige med at record her. Og så ses vi igen lige om lidt. Se. Sådan, velkommen tilbage igen. Håber I har fået jeres rendering til at fungere. Eller jeres blurring selvfølgelig. Men efter det så kan I faktisk se, at jeg har lavet baggrunden. Og så er det så bare op til jer selv, om I vil have noget skrift. Jeg tager bare lige hurtigt lidt skrift. Bare for at det ser lidt, så man kan vide, hvem der har lavet det. Altså det må I selv bestemme. Sådan der. Ja. Nu er det min mor, der kaldte. Men det var egentlig jo bare sådan, som jeg synes, det skulle være. Men det er så op til jer, hvordan I vil lave jeres baggrund. Jeg synes bare, den er okay fed, den her, og det er en nem baggrund at lave, og det tager ingen tid. Det var en kort tutorial fra Frozen Tutorials. Håber I kunne lide den. Subscribe and rate. See you next time. Bye bye.